Halløj, og velkommen til. I dag er der kommet nye challenges, som vi skal ind og kigge på. Og ikke nok med det, så der kommer en lille semi-update af en art. Sådan en ugenlig update, tænker jeg ikke, hvad man kan kalde det. Det, er ikke en, det står ikke ind her, altså ind i news endnu. Men jeg læste på Twitter, at der er kommet noget ændringer i spawning af ildting. Fordi at det er sådan noget, de kører med hver uge, der skal man ændre sine strategier, siger de. Hvordan man spiller. Så den her uge, der kommer til at være masser af ild. Og det betyder, at der er større chance for, at man finder firefly jars på jorden. Og måske også kister, det ved jeg. Og flamebuer. Og så er det vist unvaulted flame... Hvad hedder den? Flaregunnen. I den her uge kun. I forbindelse med det her. Så den skal vi nok ligesom ikke kan finde og lege lidt med den. Og udover det, så er der sådan nogle... weekly challenges. Og den der, der er i guld, det er, at man skal destroy structures med fire. Så det der er der nok noget, at skal bruge en flamebue, eller i hvert fald den anden en, flaregunnen. Jeg hader at bruge flamebuen, fordi den kan ikke one-shot, det er irriterende, men det kan godt være, at jeg skal gøre det den her gang alligevel. Og så skal jeg danse i Dørbøger Kitchen, og det er vel hernede, er det? Jo, det må jeg danse. Super. Og hvad skal man mere? Skal man hente research books i Holly eller Pleasant? Og et 5. Og der er 5 her, og 3 der, man skal hente 8. Okay. Fair nok. Det er vel okay. Det er klart, at man bare skal kende et par stykker. Men man skal faktisk kende 8. Okay. Ja. Men lad os da bare komme i gang. Database. What the fuck? Ja, det bliver... Chok, jeg fik. Hvad laver han? Nå, han er begyndt at snakke. Hvorfor sidder der en eller anden skade knæk på min skærm? Du kan... Der er sådan en pil i siden, du vil trykke. Jamen, jeg har... Ja, det skal jeg opleve dig for. Den har jeg trykket. Ja, han fik også lige mig, da jeg kom ind. Det er ikke regnet med. Ja, men det er fordi, han fortæller om et eller andet, med at nu hver uge, der skal der komme noget nyt, eller ikke nyt, men sådan, de vil ændre metaen på en eller anden måde, tror jeg, de vil snakke om. Så den her uge, der er det fokuseret på ild. Men en idé er nok ikke at bygge så meget træ. Okay. Fordi at der er vist flere firefly jars, og så er der sat born rate op på flamebuer. Og så er der kommer den der flaregun i den her uge. Hvor vil du lande? Vi lander et sted, hvor... Der er ikke noget, der kan være brændt eller noget. Nej. Det er faktisk det bedste sted at lande, tror jeg. Nej, ja. Lande der midt i en skov. Ja. Ej, vi er godt med at lande weeping. Jeg må måske ikke pushe om med en shotgun. Jeg har... Han har en flaregun. Det er ikke, det er fedt. Han er der! What the fuck? Hvor kom han fra? Holy shit, jeg fik chok. Wait. Nej, det er en big chest, men det er bare en pistol igen eller sådan noget. Ja, selvfølgelig. Okay, nej. Der er nogle flere shotgun skud der. Okay. Dem skal du måske have. Du står også lige ved siden af nogen egentlig. Ja. Jeg var lige ved at brokke mig og SMG'en. Ja. Prime riflen, den er sgu lidt skuffet på afstand, jeg siger. Jeg rager ham der med buen. Noget og 60 i hvid, og så skyder ham 1x9 med en SMG, og så dør. Okay. Så hvad, hvor er han den anden? Ja, han står bag det træ der. Han står ind i zonen. Ja. Han er cracked. Jeg popper lige med. Han er cracked down the block. Wait, hvor brænder det så meget? Nu er jeg død. Jeg ved ikke, hvorfor det brænder så meget her. Jeg skal have et rest. Kom over med mig så. Det kan jeg, for så bliver jeg skudt af ham der på vejen. Jeg har 2 medkits, så vi er good. Jeg har egentlig lyst til at køre over mod dem, bare lige for at tage dem med ud på vejen. Men det er måske lige lidt risky. Ja. Er det ikke meningen, der skulle være god offroad, den her? Jo, men den er også lidt bumpy. Altså... Uffi, er det den? Der er folk. Ja, jeg bliver den! Fedt. Og det er dem! Ej, det er ikke af det. Jeg er død også, så. Jeg prøver at få dem med i graven. Oh. Ja, det er ikke nok ikke noget på. Så løb væk, så han skal ligge. Vi skal... Jeg skal have nogle challenges i Holly og Pleasant nu. Så det du siger til mig, det er, at du skal spille med flammevåben. Ja. Yeah. Og så skal du også klare challenges. Ja, nu. Under kønnet. Under. Skamme. Ja, jeg skammer mig. Så jeg tænker Holly her. Det ved jeg, det ikke? Kønnet, du skal ikke ud. Undskyld. Jeg er nødt. Ja, fuck. Så skal vi ikke holde. Jo, skal vi. Jo. Men du skal sætte dig i en kog. Lige så snart vi kommer ned. Det kan jeg jo ikke. Jeg spawner ikke med nogen mats. Første mats, du får.
han lander ikke engang. Fedt. What? Fuck. Jeg glemte, hvor kisten var han. Jamen, jeg vidste ikke, hvor kisten var han der. Jeg lander ikke nok i hedge. I holly. Det der med konen nu, for det vil jeg ikke lige nu. Nu kan jeg godt lige gøre det. Sådan. Og det er metalkonen nu. Ja, men det skal det fandme smager, også være. Han smager det her dog. Ja, men det er bedre sådan. Jeg kommer over. Men nu flere ikke nemt, når han så ødelægger min kone, så kan jeg ikke. Du sætter en kone igen, jeg er her. Jeg holder dig, daddy. Han har en flame. Jeg sætter mig en kone nu. Nokket den ene. Nokket den anden. Nice. Det var godt nok. Så er der kun et skud? Nej, tre skud i flaggeren. Okay. Vi får mere ild i byen. Nu har jeg 15 brandhæn. Hold jer reddet! Er det ikke sådan, det fungerer? Ja, det kan godt være. Nå, nu skal jeg over og finde nogle ting. Okay. Jeg får den her gang. Det var noget andet. Nej, det var den der lige ved siden af, var det? Nej. Okay, så finder jeg lige de andre. Land der. Men du sagde, du ville lande der. Nej, jeg sagde huset. Det andet hus ved siden af. Ja, det sagde du ikke. Du sagde huset ved siden af. Du sagde ikke det andet hus ved siden af. Der er en. Jeg ved ikke, om du har taget. Den har du ikke taget. Det er den her over, du har taget. Det er bus. Okay, jeg fik ikke den her. Hallo. Er det helt mange? Jamen, det er, i forhold til, når man plejer at finde sådan nogle ting, så skal man finde tre. Hvad laver du? Jeg står bare godt lige her. Oh my god. Hey, der er big shield. Hvad er det, jeg ramte ikke? Det var ikke meget. Se, det var... Nå, du nok. Nice. Jeg kan ikke finde noget i dag. Giv dig til kende. Åh, han sidder inde i korn. Det er eneste korn, der tilbage, sidder han i. Ram 60. Jeg prøver lige simpelthen. Jeg kan ikke få et med. Jeg har bandis, hvis du vil have. Oh, jeg skal spise medkittet nu. Det når jeg ikke. Jeg skal spise bandis. Nu er fint. Hvorfor tigger den så meget? Nå, vi er så langt inde. Jeg troede, det var anden zone. Nej. Okay, vent lidt. Det er sæt nu. Nej. Oh no. Ja, yeah, der kunne jeg så gøre så meget. Han har 25 hovedbom der. Hvorfor vil vi flyve så langt? Nå, fordi vi skal over her, de der. Mm. Hvad får vi af dem? XP. Are you fucking kidding me? Du er i 161. jeg skal i 225, tror jeg, der. Eller 215 skal det er nok. Du ved jo, hvordan jeg er nu, for jeg er en XP addict. Altså, så kan jeg ikke gøre for det. Sådan er jeg. Så skal du på rehab, jo. Jeg har et problem. Jeg er simpelthen afhængig af XP i Fortnite. Åh, nej, en hurtig shotgun. Selvfølgelig er en hurtig shotgun. Jeg er lige på her. Okay, jeg er danset. Men det gjorde sådan, så jeg ikke har fået den pumper, der er nogen over mig. Eller? Jeg kommer. Okay, det er nære. Jonesy for... Ja, det var nære, det der. Jeg brænder lige alt. Bare lige. Smag ved ham. Det ved jeg ikke. Han ja, de racer. Okay. Han nåede ikke at få det. Stærkt. Vi kan bare gå over til ham. Bare lige brænde lortet. It's burning. 33. Han har stadig skjold. Fuck, det spreder så meget, man. Han er cracked. Jeg klarede sådan den der lidt. Åh, oh, fuck, det spreder så meget i her, jo. Han er inde. Kæld, ah, fuck. Han er bare ikke interesseret, eller hvad? Nej, det kan også godt være, han... Det kan være, at Jonesy nakkede ham. Fordi han blev sur på mig, fordi jeg brændte huset ned. Det kan godt være. Det har jo ikke. Altså, det ville være mit... Nej, han er der. Han er bare bud er, at han har... Han har været fucking sneaky. Holy shit. Altså, han kan godt optages på Nufis Ninja Skole om der. Jeg kunne sgu da bruge min flare gun. Kæft, jeg er en idiot. Jeg glemmer helt, hvad den gør. Jeg tænker bare, at den skal sætte ild til alt muligt. Vi sælger, om han er. Jeg tror måske, jeg så nogen deroppe, faktisk. Men jeg er ikke sikker. Der er sådan en NPC deroppe, man kan nok. Jeg tror måske, han tog til stealthy. Hvis vi nu er hernede fra, så går sådan her. Så er vi oppe. Det er du fuldstændig ret i. Og vi... Saltro! Må I skatte dig selv? Det ved jeg ikke, gør det. Nej, det gør det ikke. Nå, okay. Jeg kan godt lide den måde, jeg testede det på. Det var ja, det var bare det. Jeg prøver at gøre det igen. Ja. Og klar, vi laver lige skirt foran den her. Galt skirt. Der var ikke meget Fast and Furious over det der. Nej, det var der ikke. Big shield.
Ja, det er det er omkring. Det er... Okay. Surprise. Det er dem, der skyder. Ja. Og det tager på FPS'en, og alt det brænder. Det ser flot ud. Hvor shiny. Den ene er healet lidt. Den ene nok. Puha. Nice. Very nice. Ja tak. Det er en ildbu. Så er det mig til at være træls. Jeg går. Jeg går lige. Han bygger bare. Han bygger bare alt af træ. Kig, der er grillkylling. Oh. Han har ikke fattet det. Ja, det ville faktisk kunne noget, hvis man lige sætte sådan ild til den, og så gav lidt ekstra liv, fordi den var kogt og stegt. Ligesom i Minecraft. Ja, ja nemlig. Nu har bygget træ. Jeg er fuldstændig ligeglad med det. Dine regler, Gyn. De er de da. De er de da. Ja, han brænder. På den der. Det er nok. Ah, 170 nice. I hovedet, det er også okay. Ja, men det kan intet ramme i kroppen. Nej, det er det. Kæft den. Man får da klaret de der ret hurtigt. Og crack. Oh! Nice! Oh! Jeg skød bare efter træet, så hopper han ud. Han laver bare forsvar naturen. Der var han bare ud i det. Skød bare, han løb ind i de skud, eller hvad? Replay, ja. Det er som de der i filmen, hvor det er, de sådan var så linket til træer, de ville ikke. Nå, eller ja, når de bare sidder foran. Ja, nemlig for, sådan en bulldozer, der skal køre ind i dem. Ja. Jamen, så, det var det, han lavede der. Ja. Correct. Jamen, det var han død. 31 hvid. Nice. Det er sgu da Harald. Der. Lille. Gullille. Guld. Og jeg brænder. Det gør jeg også halvdelen af tiden, jeg skulle det er lidt spændende. Han har cracket ham der. Oh, okay. Feel the pain. Det gjorde han i hvert fald. 114. Oh. Nice. Og det var ikke sammen. Den sidste er herinde. Ja. Han sidder lige her. Åh, oh, mand, han er low. Eller, jeg ved ikke om han har i hvert fald ikke så meget skjold. Jeg ved ikke om det er. Nice. Jeg fik se, at jeg har fået alt lootet. Så jeg kom bare ind og begyndte at skyde. Ja, jeg kunne godt se, at du gik ind den forkerte vej. Jeg var blastet. Jeg kom til at trykke på min byggeknap, så jeg kunne ikke skyde ham. Så prøvede bare at skyde min kone i stedet. Jeg troede virkelig meget, at de var sammen, de to der. Det var jeg også sikker altså, på. De havde da sådan en alliance med hinanden, men det er måske også smart nok. Det har du aldrig prøvet. Ej, det, nej, men altså, jo, men når jeg prøver, så går de sgu da imod jo, mig alligevel. Jo, men. Og så går de bare imod mig. Jeg gider ikke have, de gør det, men så gør de alligevel. Og så stod der ikke på folk, og så er jeg trust i syv og så alt muligt. Okay, altså. Okay. Gør det. Den må du tage med din psykolog. Det magter jeg ikke høre på. Men det er ikke mange, man må se. Kigger over weeping. Det er fuldstændig bart. Ej, der er ikke mange, der hold fast, det går hurtigt med de der... fordi der er så mange, der vil have bygget træ. Det der med, at man skal destroy structures med fire. Jeg tænkte, det ville tage en evighed. Vi har allerede 308 ud af... Jeg tror, man skal have 500 i alt. Da du tænkte sådan, det lød som... Wait! Det må man ikke. Okay, super. Hvad så? Og må man ikke køre bil op af de her tårne her? Så dør bil. Så dør det baby. Den gik bare fra max til 0 HP. Lol. Jeg får ligesom den samme tæller igen, eller man skal bruge forskellige. Og der får jeg lige first landing. Hold kæft, jeg er god. Okay, jeg kan bruge den samme. Okay, vi er good. Det er, du er. Ja. Yeah. Jeg hader, at du har overført det til. Welcome to the dark side. Okay. So. Det der kan vi lige få støbfunger. Nej. Jeg tager bare det big shield der herovre, det er også bedre. Nej, fuck det. Altså, det er ikke ligefrem Tokyo Drift, man kan lave den her. Han er ret stress. Sæt! Byg for helvede, byg! Jamen, jeg er lige ved at sætte ild til dem. Jeg har også skudt i ryggen, nogle andre. Det er det ikke. Jeg er det. Jeg skyder dig væk. Jeg er på vej nu. Det er en AI, tror jeg. Han ramte mig alligevel. Bender søv. Han skød for dig, og så løb jeg ind i hans blume. 89. Nice. Jeg går. Er der kun... Jeg har faktisk ikke så mange mere. Den ene brænder lidt. Og snipe med den her, mand. Nu går min hund amok, det er ikke det,
Ramte en 60. Ramte en begge 62. 200 meget. Nice. Åh, oh, fuck, er 1 HP. Den anden er derovre. Ja, 1 HP. Oh, kønne her, her, hvor er du? Gider I lade være? Nice. Der ligger en John bag dig. Nice. 84. Ja, det brænder nu. Og de nader og armen, altså. Jamen, jeg har et headshot på ham, den anden, tror jeg. Hvis du bare lader være med. Åh. Oh. Oh, sorry. Jeg er nødt til at spørge. Kan du lave... Vindu der, vindu, vindu, vindu. Vent, jeg brænder også. Shit. En af deres blev... En af dem blev også ramt lidt, så de... Bragger den ene. Nok. Der er nogen ude i vandet også! Ah. Der er nogen op ved vores gamle build. Bragger 100. Død. Det brænder. Han er kål. Jeg ved ikke, hvad du har bygget. Jeg sætter øden og kål her. Ej, og det er lige fremme nu. Okay, de er også ild. Ja, men det er flot. Men der er vel også nogen oppe til venstre for os? Ja, der er nogen på broen, men ja, det er også. Har den ene crack meget ja, løbet. Jeg prøvede at skyde mig væk, men jeg fik den ikke spændt helt op. Han har fået penge end mig. Jeg skyder den ikke. Jeg kunne træde det. Nej, der har jeg ikke også sten. Jeg kan godt tænke mig, det er deroppe der. Haha, hey man! Oh, meget heldigt. Det er meget vigtigt, du lige fik gjort det, tror jeg. Ja, jeg er så dårlig til at lande de her skudder. Jeg tror heller ikke, du skal line ham deroppe, fordi han står tæt på zonen, så du skal bare ramme ham. Ja, han spiller med tag. Bare lige... Ja. Hvor fedt har han god penge i det her. Jeg får en væg. Åh, helvede. Yeah, kvinde, godt spillet. Hopper lige med, kan det bare lige for en sikkerheds skyld. Det var... altså, det var en kønne nu for special, det der. Det er Scuff Games. Holy shit. Okay, der er måske også lige lovlig meget ild. Ja, det er fuldstændig... Det er det, det, er det jeg mener med, at det, altså, det er da det værste, der de kunne gøre godt. Ja, det er nok. Ej, det er altså så det er hellere explosive, som så eksploderer tingene, og så ved du, hvor du er. Men det der med, at det spreder sig, det er jo forfærdeligt. Ja. Er der flink grund til at sætte damage op på ilden? Altså, den skadede 10, det var da rigeligt. Der er ingen grund, den skal skade 15 nu. Guardian Towers, eller ved The Spire. Og så skal jeg bruge en Firefly jar herover. Hvis lige være to kister, der er kun en. Kiste til kønne, en kiste kønne. Nej, der er to dage nede også. To kiste kønne! Der er kun to kistekønne. Stærkt. Jeg har alle de Firefly jars, jeg skal bruge. Jeg skal bruge en, jeg har 9. Oh fuck. Nå, jeg har en. Nice, kønne. Jeg tror, jeg bare skal bruge min shotgun. Jeg kan spille. Der er flere matcher der. Fik du firstet? Nej, men han begynder... Jeg ramte ham en gang efter. Han shaker. Gør det lige, mate. Gør han det der? Timing? Det var fucking Counter-Strike timing. Ja, det var det nemlig. Åh, den følger da, der ramte den der. Det gør den der i hvert fald. NEJ! Hvorfor skiftede til en pickaxe? Ja, det var så dårligt. Jeg prøvede at ramme min bomb. Nej! Ah, det var vildt. Nå, jeg har kravlet helt derovre. Så var det der med at kaste meget ild jo. Det er jo det, der fik ham nakket. Det var hans egen, det var hans egen ild, han kastede rundt før. Ja, den blev jeg faktisk lige lidt sindssygt af, åbenbart. Ja, lidt. Mine sidste to challenges, Snoofy. Den ene, den kommer ikke til at ske. Det kan jeg lige godt sige nu. Det er, at man skal køre fra Dørbøger til Pizza Pit. I bil uden at ryge af. Oh, det! Wait. Hvad siger du, vi skal? Oh.
Altså, jeg skal køre fra Dørbøger til Pizza Pit. Der, hvor vi var før. Uden at exit the vehicle. Hvor Dørbøger? Er det dernede? Det er dernede. Men det er jo bare en shot. Nej. Altså, bare lade en bonus, så hvis zonen er, så kan vi gøre det. Ellers så klarer den på den tidspunkt, det er ikke så vigtigt. Og så skal jeg ramme sin opponent inden for 10 sekunder. Kønne, der er ikke nogen af dem her, der er så vigtige, som du siger. Fordi du er i level fucking... Jo. Du er i level... Du er næsten... Kønne. Du er level 165. Ja. Der er intet af det her, der betyder. Jo, det gør det. Hvorfor? Fordi jeg skal have den her styles. I need XP. Seriøst? Jeg vil lige have blevet skamet for en flare gun. Ja, Kønne. Vi er i gang med noget andet. Det ved jeg godt. Han har ramt, han har ramt 44 ham der. Hvordan? Han var oppe. Det er det, jeg kunne... Jeg kunne... Wait. Jeg ville snipe ham med en flare gun, men så forsvandt flare gun. Han stod oven i respawn-vanen og prøvede at gemme sig. gamer. Altså, han var... det kan godt være, han havde været svær at se. Det ved jeg ikke. Men han var ikke så svær at se, når der var sådan en lille Sims-emblem over. Nej, det er rigtigt. Ej, hvis der var Sims, havde den været grøn nu. Kend din spil, helt ærligt. Lad den blå. Hvad er det nu ved at sige? Den er grøn. Men jeg var lige ved ikke at sige det, fordi jeg vidste, at du ville sige sådan noget lort. Ja, men jeg er lidt tvivl. Den havde samme form. Ja, det er det. Det har du helt ret i. Skal vi ind til Sims en blå emblemet. En blå. Det er også samme. Fuck off! Jeg malker bilen. Oh my god. Måske der trash på, der gør. Men hvad man spiser? Så du polchokolade? Ja. Brug fireflysen. Det jeg skal bruge... Tror man skal ikke bruge tre? Der var flere derinde. Ah, man skal bare bruge en. Nevermind, okay. Åh, oh, what the fuck? Men hvad? Hvad? Hvorfor skal man ikke bruge 15 før? Ja, altså... Nej, vi skal lige lidt videre her. What the fuck? Tag Gilly. Om det er for senere. What? Jeg brænder en 15. Ja. Og nok også lidt 15. Og så busken der også. Og... Jeg kan ikke lide med ham der. Kan du tage Gilly? We won. Jamen, vi klarer den sidste stage den der. Og den anden har en SMG, og han bakker ned. Okay, du er et problem. Åh, helvede, ja, det er der. Jeg skal videre, og så døde. Og så er det ud. Åh, så brænder det der. Selvfølgelig brænder det der. Wow, en close på mig! Wait, what? Og der. Åh, fuck. Åh, nej, igen. Seriøst? Ja, men det er sådan... Fucking kidding me, altså. Ja, vi er på forskellige sider. Lad os nu fucking være! Åh, oh, tak. Bum. Nice. Han flyver ud i zonen der. Ja, hans ting skal hans vi ikke. Hans mate sidder i busken derinde. Han står meget stille. Okay. Oh, han smækker. Løb op nu. Hvad er det, han laver? Correct. Men du er inde? Nej, jeg skulle bare hans loot. Du er semi ind. Jamen, jeg har en shockwave boom. Jeg tror, jeg skubber ham ud i zonen. Nej, det gør ikke. Han er lige ved dig. Han cracked. Så. Nice. Jeg prøver... Ja, okay, jeg kan ikke rigtig hjælpe mig med dem derovre. Nej, det er fint. Overvej shockwave op. Han er over os. Jeg gør det. Jamen, jeg kan være med på det. Oh. Jeg kan godt. Ja. Ah, oh. Okay. Nice. Han er med, at han hørte mig slet ikke, og åbenbart er så... Ja. Kan jeg få nogen... Åh, oh, der er flimis der. Ja. Bygger ikke... Jadan op. Ja, det er jo heldigt. Jeg var lige inde og kigge, hvor mange der var tilbage. Det kan du se... Jamen, der nogle gange bokker den. Nice! En ved en. Kønne, du vinder dem. Er han nok? Nej, der er ikke nogen nok. Jo, han er ligger nok. Nå! Prøv lige ham til at blive hans mate. Nej. Det er chave. I de situationer der, ikke? Der er du altså... Der er du en held. Jamen folk, de bare gerne at splife en jo. Så er det bare at vente på, at de lige står... Nogenlunde åben, så har man et frisk ud. Jeg kan ikke kaste mit korn! Ah. Hold
på den køn. Det er også i orden. Den er en god en at slutte på. Ja. Yeah. Tænker jeg.